Yes, hej Bjarne. Vi vil gerne fortælle jer dig om, hvordan man finder hovedintegralen for en hovedintegral. Det kræver, at vi har nogle antagelser til at starte med for vores bevis. Så. Den første antagelse, det er, at f af x skal være større end eller lige med 0 for alle x-værdier inden for det alle interval. Det er sådan, man ikke får minusværdier, når man regner det ud. Og en anden antagelse, man også kan tage, det er, at f af x er kontinueret. Altså det er en sammenhængende graf, så den ikke bare hopper fra et punkt til et andet, hvilket vil gøre det lidt besværligt at regne arealet ud så muligt. Så er der en bonusantagelse, som lyder, at f af x skal være voksende. Det er egentlig bare for at gøre det nemmere for os at regne det ud. Man kan godt have et aftagende f af x, men det er mere besværligt at regne ud. Og en sidste betingelse, eller antagelse, ikke betingelse, der er det uanset store f af x, så vil man få samme svar. Men få samme svar. Det kan også hurtigt bevises ved at vi siger, at vi har f af x plus k. Det sætter vi så ind i vores forskrift, som er f af b minus f af a. Så siger vi f af b plus k minus parentes f af a plus k. Så har vi en minus parentes her, og så kan vi få f af b plus k minus f af a minus k. Og så kan man se, at k og k de går ud med hinanden, så vi bare har f af b minus f af a. Det vil så give det samme, som det var til at starte med. Så det er lidt lige meget for en hovedfunktion at komme frem til. Det vil give det samme og så videre. Yes. Hej Bjarne. Nu vil jeg lige lave en lille illustration af, hvordan at vi kan finde frem til, hvorfor den her hovedregel er rigtig, den her hovedsætning. Så nu leger vi lige, at vi har en graf, hvor vi har punkt A og punkt B. Så har vi vores funktion f, som der går fra punkt A til punkt B. Og så har vi jo så det her areal imellem A og B inden for funktionen. Nu leger vi så, at der er en værdi x, som der ligger et eller andet sted mellem A og B. Den kunne for eksempel ligge her. Og nu skal vi så trylle lidt. Fordi vi tryller simpelthen en funktion frem. Og vi finder vores tryllehat her. Og ud af den, der kommer en funktion, som hedder store A af x. Og den kan finde arealet imellem A og x. Altså det her areal. Og nu kommer der en lille tilvækst til x, som vi kalder for delta x. Delta x. Det er plus delta x. Så kommer punktet til at være x plus
delta x. Og hvis vi så lader det gå op, så har vi jo et nyt areal her. Og hvordan kan man så finde det areal? Men der har vi jo allerede vores magiske funktion a af x. Så for at finde det her areal, så i stedet for bare at sige a af x, så skal vi jo lægge delta x til. Så vi siger altså a af x plus delta x. Og så får vi hele det her areal, altså fra a til x plus delta x. Så hvis vi kun vil have det her areal imellem de her to linjer, så skal vi jo sige minus a af x igen. Og så kan vi altså finde det her areal sådan. Men hvis vi nu lige i et øjeblik leger, at vi ikke kan trylle, hvordan vil vi så regne det her areal ud? Altså en mulighed for at gøre det vil jo være at tage, altså du tager længde gange bredde på et rektangel, så her vil vores bredde jo være delta x, og vores længde det vil være op til f af x. Så det her punkt på funktionen, det hedder jo f af x, fordi det er f, og så er det x. Så derfor så kan vi sige, at f af x gange delta x, det vil give os det her område. Men det område, det er jo mindre end det her. Og det ved vi, fordi at der er jo det her lille stykke, som ikke er med i den her beregning. Derfor kan vi altså også sige, at f af x gange delta x kommer til at være mindre end eller i lige med a af x plus delta x minus a af x. En anden mulighed, det vil jo være, at vi gik herop til, så i stedet for at gå herop til, så går vi herop til. Og så regner vi en rektangel ud på den måde. Og så får vi jo det her areal med. Og hvis vi gør det, så får vi jo et areal, som er større end a af x plus delta x minus a af x. Og hvis vi vil regne det ud, så vil vi jo igen skulle tage delta x, men nu ganger vi det så med f af x plus delta x. Og herover der vil vi sige f af x plus delta x gange delta x. Og det kommer også til at være større, som sagt, end det andet udtryk. Ja. Yes. Nu vil jeg så gå videre på beviset, som Philip er begyndt på. Og så for at finde ud af, om det her det faktisk passer med den her funktion a af x, som står magisk, så vil man starte med at dividere med delta x på det hele. Så vi siger dividere med delta x der. Dividere med delta x der. Og dividere med delta x der. Så kan man godt se, at her vil kun have f af x tilbage. Alt det andet det vil gå væk. Herovre vil vi ikke rigtig kunne fjerne noget endnu. Og herovre vil det have f af x plus delta x tilbage. Delta x. Ja, så i midten så har vi a af x plus delta x minus så for at komme videre med beviset, så flytter vi nu vores delta x, fordi så tæt på 0 som muligt. Og så herovre på grafen, så vil den gå den der vej, og det bliver helt flodmæst. Sådan ligesom hvis man havde en cementblok og en kakelak, og man så smider den på, så tæt vil det blive. Og det vil så, for det herovre, det vil så give, det vil ikke gøre noget ved f af x, det vil bare blive det samme, da der ikke er noget delta x. Det her, det vil så blive til a lage x. Der vi har en differential koefficient. Er det det, det hedder? Ja, det tror jeg. Differential koefficient. Så det vil blive til a lage x. Og hvis man plusser med noget, der er næsten noget, så er det sådan, som det er det samme som bare have f af x. Ja, og så tilbage, så har vi f af x mindre eller lige med a mærke x, og så f af x er større eller lige med a mærke x. Og det vil så betyde, at
for det overhovedet kan være muligt, så skal A være mærket x, det skal være lige med f af x. Fordi der er ikke andet end enten er mindre eller større eller lige med f af x, det er det eneste, det kan være. Og det vil så sige, at ja, det herovre, det vil så sige, at store A af x, det må så være lige med stamfunktionen. Så f af x. Og det her vil så også sige, at store f af x plus k, det vil så også lige med store A af x. Som vores endelige svar.